Man kan så diskutere hendes kvalitet og værdi. Det er jeg ikke helt i stand til. Så godt kender jeg hende ikke. Men jeg ville da givet have stemt på hende i mangel af andet. Jeg vil aldrig stemme på den der lille, pæne bøssedreng, jeg lige vil sige. Som jeg ikke overhovedet kan tage men det, men det ved jeg ikke, om jeg synes, at det er specielt relevant argument. Må jeg lige lov spørge dig, hvad får dig til at bruge sådan et udtryk? Ah, det er også forkert. Det er også forkert, men du ved, jeg ville have fundet et lidt pænere udtryk, men når man står ansigt til ansigt dig her, så kan det tit være svært at finde det. Så jeg ville have sagt lille artig skoledreng. Men hvis vi nu lærer Rennes...